Hej og velkommen til DebbeTV. I dag får du en noget alternativ video, og jeg havde svoret, at jeg ikke ville sende den her video ud. Men sådan kan det jo gå. God fornøjelse med den. Og lige pludselig så var det bare sådan, nå ja, jeg skal optage DebbeTV der i øvrigt. Det bliver ikke den her video. Det gør det bare ikke. Jeg er nødt til at tænke på min branding. Og alle de der indsigter. De kommer aldrig på en bjergtop. De kommer, når man står og går ud i køkkenet, og ind i stuen, og ind i badeværelset, og ud i køkkenet igen, og ikke ved, hvorfor man går rundt. Fordi man bare går rundt om sig selv. Jeg har været sådan lidt med det navn der. Succesklub, hvad fanden er det? Jeg plejer faktisk, hver gang jeg ser nogle af mine veninder eller venner græde, og kigge på dem. Og jeg bliver så glad indeni, fordi når de græder, så bliver de så smukke. Vi glemmer det rigtig meget i hverdagen, at det er her, hvor vi er mest sårbare og giver slip. At vi er mest smukke. Nå, men det var bare det, jeg ville sige. Det føles simpelthen så godt, det her. Det er så dejligt. Det er bare nerver. Forsøg på, det her det er succesklub. Det her det er at gøre det her alligevel, selvom man har det fucking svært. Og stille sig selv det her spørgsmål om morgenen. Hvad glæder jeg mig til i dag? I dag har jeg skrevet, at få DebbeTV færdigt. Ja, det bliver så meget ikke den her video. Det skal ikke blive den her video. Spørgsmål nummer to. Succesen for i dag er at slutte dagen med en dukkert og DebbeTV, og tilbud er sendt ud. Har jeg skrevet mere? Det var det. All blank pages. Jeg tror ikke, jeg skal være panelist i dag med stylet hår og makeup og rigtig lyssætning og sådan noget. Måske skal jeg bare sidde i dag, du ved, sådan her. Og sende noget meget, meget ærligt ud til dig, fordi hvor har jeg savnet at være mig selv. Altså, jeg har jo været mig selv i det, jeg har lavet, men jeg har været sådan en, du ved, sådan en skygge af mig selv, og sådan en kopi af mig selv. Jeg har alt muligt meget mere end det, og det er det, succesklub handler om. Og det er derfor, du skal med til næste succesklub. Du skal lære det her, og bare være dig, fordi når du bare er dig, så er du alt i verden, du kan være. Og det er så fedt, fordi så møder du også alle de dejlige mennesker, som bliver tiltrukket af dig, fordi du er dig, ikke fordi du er en grå kopi af dig selv. Jeg glæder mig sindssygt, sindssygt meget til at se dig igen næste onsdag til DebbeTV. Selvom jeg noget i mig kommer til at fortryde det her, så siger det alligevel. Vil du ikke godt hjælpe mig med at dele den her video med ud til resten af verden? Det vil være så fucking fantastisk. Og hjælpe med at sprede et billede af, at sådan her kan man også se ud. Og det her er også succes. Især meget succes. Og at succesklub, det starter i os alle sammen. Jeg glæder mig til at se dig på annedebbe.com. Og kom ind og skriv en kommentar til videoen. Jeg vil faktisk rigtig, rigtig gerne høre, hvad du tænker, når du har set den. Fordi, I don't know. Jeg har tit sådan en idé om, hvilken respons jeg får, når jeg sender noget ud. Men den her video, jeg har sådan undervejs besluttet, at jeg sender den ud alligevel, tror jeg. Eller, ja, nej, det gør jeg. Ja, måske er der aldrig nogen, der vil hyre mig, når den her video har været ude og sådan, jamen det er uprofessionelt. Ja, men jeg er også lidt uprofessionel. Jeg leverer til gengæld, men jeg gør det nok ikke på en måde, som så mange kender. Nå, men tak for i dag. Det var anderledes og virkelig dejligt. Men jeg nød det i hvert fald helt vildt meget. Jeg håber også, du har fået noget af det. Nu vil jeg klippe den her film, og så vil jeg tage på Emery's, og så vil jeg give dig et kæmpe kys. Fordi at du er her og følger med og er modig og en skæv type. Fordi ellers så havde du aldrig, aldrig i hele verden, aldrig, aldrig, aldrig set den her film. Hvis man er sådan en rigtighed, det skal være på en måde, alt skal være poleret, og man skal ikke vise sine farver for meget og sådan noget. Så havde du slukket efter de første 3 sekunder, tror jeg. Så fedt, du er her. Og jeg glæder mig mega meget til at se dig igen næste onsdag til DebbeTV. Så noget alternativ video. Jeg håber, du vil hjælpe mig med at dele den. Og så glæder mig til at se dig igen næste onsdag. Ha' det godt så længe.